Tom, du blev nummer 4 i første afdeling af Danish Mini Touring Car Championship her for en måned siden. Hvordan tror du, det går der i morgen? Jeg håber på en god top 10 placering. Jeg har testet en hel masse, men jeg har også haft en masse tekniske problemer, men dem har jeg afluset nu, og bilen kører rigtig godt, så jeg tror på måske 4. plads, men en god top 10. Ja. Har I gjort noget specielt andet for at få god fart i bilerne? Ja, vi har optimeret motorerne, og vi har rodet lidt med koblingen og, ja, opsæt i det hele taget. Ja. Der er blevet skruet rigtig meget. Jamen, held og lykke med i morgen, Tom. Tak. Nikolaj, du vandt jo første afdeling af Danish Mini Touring Car Championship her for en måned siden. Hvordan tror du, det kommer til at gå der i morgen? Jeg håber selvfølgelig, det går godt. Har du gjort noget specielt for at forberede dig her til i morgen? Ja, en hel del. Vi har testet rigtig meget. Og jeg tror, den er klar nu. Ja. Jamen, jeg siger dig bare held og lykke med i morgen. Du startede i den gode ende i dag, og lå egentlig i A-kvalifikationen i det, men måtte så en tur ned i B-finalen. Hvorfor det? Da banen var lidt anderledes at køre på i dag, der var simpelthen maksgreb, så den snød mig lidt. Jeg var oppe at køre på to hjul flere gange, og så kom jeg i noget uheldig trafik ind imellem, og brugte arm på hovedet, og ja, der var meget i vejen. Og så kørte de lidt for hurtigt til mig. De kører simpelthen for stærkt, de andre. Ja, jeg kunne sgu ikke hænge på. Det så sgu ellers rigtig godt ud i perioder. Ja. Men man kunne godt se, at du havde fået fart i bilen, ikke tvivl om det? Der var fart i bilen. Bilen kørte fint. Det var chaufføren, der var lidt... det var sgu for svært for mig. Og hvad blev den endelige placering i dag? Jeg fik en tredjeplads i B-finalen. Og der
jeg gjorde, hvad jeg kunne for at hænge på. Vi siger stort tillykke, så. Tak. Du kommer bare igen. Nikolaj, tillykke med bronzemedaljen. Jo, tak. Sidste gang blev det en guldmedalje. Ja. Havde du forventet bedre resultat i dag, eller er du tilfreds med tredjepladsen? Nej, det havde jeg dog ikke, men det er blevet en tredjeplads, og så må vi gøre det bedre næste gang. Og du kørte rigtig godt, synes vi. Jo, tak. Ingen tvivl om det. Vi glæder os rigtig til at se dig næste gang, om du kan bevare roen og gøre det bedre næste gang. Nu må vi jo se, der kan ske alt. Hvordan har du forberedt dig til dagen i dag? Ja, jeg har gjort de ting, jeg nu plejer, og testet lidt mere. Og ja, så måtte man jo bare køre og give gas. Det var bare derude. Rigtig stort tillykke med tredjepladsen, Nikolaj.